Mit navn er Mathias Kjellmos. Jeg er jo fastlandet cykelrytter. Men mest af alt, så er jeg kompromisløs. Talent kan ikke gøre det alene. Det kræver disciplin og ikke mindst hårdt arbejde at nå toppen. Et fokus og en kompromisløshed, både på og uden for cyklen. Jeg stiller store krav til mine omgivelser, og ikke mindst mig selv. Jeg forlanger kvalitet. Selv den mindste detalje er alt afgørende. Jeg har dedikeret alt til sporten, alt til min karriere. Det samme har min familie. Når jeg sætter mig noget for, så gør jeg det 100%. Der er ingen mellemvej, uanset hvor ondt det gør. Målet er at blive den bedste.